forhold til det møde der, der skal vi være klar til at fremlægge vores handleplan og den værdi, vi skaber i form af den cost-benefit-analyse, vi har lavet. Jeg synes, det er fedt at læse eksport og teknologi, fordi at det er en enorm alsidig uddannelse, der gør, at man får lov til at rode med lidt af hvert. Og det passer meget, meget godt. Så det er temmelig projektorienteret. Og den der alsidighed, som der er, det gør, at nogle dage så skal der rettes nogle brochurer, nogle andre dage så skal der kigges på noget data og laves noget kundepleje. Det er fedt. Jeg tænker i denne opgave, at vi kunne prøve at lede præsentationen hen på fordelene og ulemperne ved standardization og adaptation. Jeg kom med en baggrund, hvor jeg havde rigtig meget sprog og kunne godt lide at rejse, kunne godt lide at snakke med mennesker og vise, at det ville jeg gerne arbejde med. Jeg vidste samtidig også, at jeg skulle have noget økonomi indover, for jeg synes, det var rigtig, rigtig interessant. Så med eksport- og teknologiuddannelsen, der kunne jeg ligesom få dækket alle de felter, jeg ligesom havde interesse for. En eksportingeniøruddannelse fokuserer meget på markedet. Som eksportingeniør så har du grundlæggende forståelse for flere forskellige ingeniørmæssige discipliner, så man har et naturvidenskabeligt mindset. Men samtidig så får du en masse merkantile kompetencer. En af særkendetegnene ved en eksportingeniør, det er hele kulturdelen. Når du eksportingeniør skal agere på de ydre markeder, jamen så er du nødt til at have en grundlæggende forståelse for kultur. Hvordan forhandler vi forskellige nationaliteter? Hvordan er magtpositionerne? Hvordan får jeg den her opgave eller ordre i hus? Det, der kunne være interessant at se på, det er jo, hvor mange linjer har vi under de her ISDN-hovedgrupper. Som product manager i TDC er jeg ansvarlig for telefoni i TDC Erhverv. Det betyder, at jeg skal være i stand til at kunne produktudvikle og idégenerere på baggrund af kundens adfærd og behov. Derudover så skal jeg også være god til at kunne lave nye tiltag for at kunne effektivisere vores forretningsgange, men også strømline processer. Kort fortalt, så skal jeg selvfølgelig kende mit marked, jeg skal kende mine segmenter og vigtigst af alt kunderne. Jamen det fedeste er jo, at jeg får lov til at kunne arbejde på tværs af afdelingerne. Og det gør jo så, at jeg skal ud og snakke med kollegaer i afdelingerne, hvor vi sådan kan få lov til at være innovative og idégenerere nye produkter. Altså det var det, der var tiltagende for mig. Det gode ved eksportuddannelsen er også, at vi har muligheden for faktisk at tage halvandet år ud i verden og læse. Jeg valgte at tage på udveksling i Tyskland, fordi det gav en mulighed for netop at lære den tyske kultur at kende. Alt det, vi lærer på uddannelsen, kunne man ligesom gå ind og sige, passer det nu også? Og netop Sydtyskland, hvor jeg studerede, var ufattelig anderledes i forhold til det, hvad vi lige troede, det ville være. Udvekslingsopholdet var også med til at skabe venskaber. Og jeg tænker også langt hen ad vejen, det vil være venskaber, som jeg kan bruge senere hen i professionel sammenhæng. Fordi vi kommer med en lidt ens baggrund, men alligevel meget, meget forskellig. Så det var en helt vildt givende oplevelse. Vi har en hulens bunke data, som man ikke har gjort noget ud af at bruge. Og den her data har jeg været med til at ordne til vores sælgere. Så de har nogle konkrete leads, altså de kan henvende sig konkret til nogle af vores kunder, eksisterende kunder eller nye kunder, med enten service eller ny salg. Herude der er man en del af noget, der er større end sig selv. Der er nogle konkrete deadlines, der skal overholdes, og folk, der stoler på, at man bidrager til, at de kan komme videre med deres hverdag. Det synes jeg er enormt sjovt. Jeg håber på, at jeg kommer til at arbejde med vedvarende energi og grønne løsninger. Og forhåbentlig kommer til at fremme den danske sektors kompetencer internationalt. Min rolle i en virksomhed fremadrettet kunne være at gå ind og lægge en strategi for, hvordan vi kommer ind på et marked. Hvordan skal vi finde ud af, hvor er vores kunder? Så min rolle kunne være at være den, der forhandler og mægler mellem de to lande og de to virksomheder på tværs af grænser. Jeg tror, det bliver sindssygt fedt. Jeg er helt fuldstændig sikker på.